Oh my god, jeg mister lige hurtigt. Run! Run! Jeg vil ikke dø! Help! Gør du det? Hej og velkommen Hej. til et nyt spil. Det er faktisk ikke nyt. Nogle af jer burde kende det. Så, ja. Det hedder World of Warcraft, og det er et MMORPG-spil. Så, ja. Der er klasser og sådan noget, men vi er ikke lige inde til, hvad det er. Det er mere sådan en slags let's play ting. Det er bare, vi spiller bare walking missioner. Bare fordi det Ja, bare fordi vi keder os. Jeg skal være Worgen, og jeg skal være Warlock. Hvad skal jeg hedde? Jeg skal have mit in-game name. Ledut. Og Interworld. Og Vienna. Og det er han. Så hvis vi lige inviter ham. Og er det ham som ven? Viewer. Der. Jeg inviter dig. Okay, så ja. Jeg har ikke in-game lyd på. Eller skal jeg have det? Ja, det skal jeg vel. Options, sound, enable sound. Oh, a little rat. Det kunne faktisk godt være, det er sådan, fordi det stemmer rimelig lavt. Så jeg tror, jeg tager den af. Sådan der. Så det er vi ligesom bare kommet til. Okay, hvad skal vi? Vi skal herover. Ja. Jeg har noget her. Som en imp. Jeg har min lille imp med mig. Og hvis du undrer dig over, hvorfor vi er mennesker, så får du det at se. Det skal nok blive de der Worgans. Ja. Noget. Så skal vi tilbage til lille Liam. Lille Liam. Nej. Nej, det der er en Worgan. No. Ja, hvis I ikke ved det. Løs der. Okay, hvad skal vi? Vi skal dræbe dem her. Godt. Shadow. Go. Impy. Go. Du er druid, også? Yep. Hvorfor skulle det ikke være det? Det ved jeg ikke. Det er din. God, knocking on heaven's door. Die. Ja. Sådan der. Jeg kan ikke lige blive skadet. Det gør ligesom ondt. Det er ikke så godt. Shadowbolt. Hvor mange af dem skal vi have? Vi skal have 6 af dem. Og vi skal også banke på, ja. Jeg banker på. No, you won't. Okay, jeg ikke dræbe. Okay, jeg skal lige have dræbt ham her. Pack off, man. Pack off. Boom. Come on. Oh god, jeg ikke. Nej, ja, level 2. Samtidig. Hvad skal vi mere? Skal vi have evakueret de der... Nå, det har jeg vist gjort. Okay, så skal jeg lige have den her quest her. Salvage the supplies. Det er i gang med. Jeg venter lige, så du... Har du den nu? Ja, jeg har den også nu. Okay, godt. Så tager jeg de her supplies her. Samme her. Men vi skal have dem hver for sig, så det hjælper ikke, at vi tager dem. Hvis jeg kan finde den. Godt. Vent lige lidt. Jeg var sådan lige i hovedet. Sådan der. Så kan jeg se noget. Der. Så var supplies. Sådan der. Det var. Så er de missioner klaret. Eller næsten. Næsten. Jeg mangler lige 2 supplies ting. Okay. Sådan der. Og hvis I synes på, at i næste episode, at vi skal have lyd på, så bare skriv det i kommentarerne.
Tak. Fordi jeg ved godt, det kan blive lidt kedeligt, hvis det bare er os, der snakker. Ja. Yeah. Jeg synes også, at det skal lyde på. Og vi fik en kappe. Interface. Objectives, night display. Jeg gider ikke have det til sig. Vent lidt. Names, camera text. Camera. Hvad er det? Hvad gør det? Nå. Interface. Og Og vi er tilbage efter kagepausen. Yep. Så ja. Hvor er du henne? Nå, du er der. Mens jeg venter på, om så dræber jeg lige den her Warren ting. Jeg dræber også lige dem her. Boom. Dammit. Kommer du med? Farmer, jeg hopper om på dig, Bill. Nej, jeg kunne ikke komme derop. Ja. Den er der. Lige der. Din Warlock står der. Hvad var det, jeg skulle? Nå, jamen, jeg skal derovre. Down. Hvad lærte du? Rejuvenation, det er en healing spell. Ja, det skal du sikkert bruge på de der enjoy ting. Jeg får liv, jeg får piv af liv. Det var. Hvad har du fået? Jeg fik immolation. Nå, det er sjovt. Vi skal... Skal du ikke bruge det? Ja, det har jeg gjort. Okay. Hvis du bare ikke. Det gjorde jeg, mens der var kagepause. Nå, okay. Nej, det var min ordre. Det var min kæledyr. Benny. Han var en loyal ven. Okay, da. Det kan du faktisk ikke være bekendt. Hvad taler jeg om? Bloodfang Walken. Boom. Malate. Oh god. Immolate. Måske lidt tæt på. Okay, det gør jeg så ikke. For jeg er en lille impe. Wow. Du skal ikke attack min imp, hva? Og så misser jeg også. Hvad har jeg gjort dig? Jeg kan jo noget andet end at sætte dig i brand et par gange og sådan. Oh god, lag. Frame drop. Kommer der... Vi skal op til Crowley. Han er nice. Ja, ved jeg. Burde vi ikke have den der... Hvor er vores den der Dark Flight henne? Den har vi jo ikke endnu. Har vi ikke? Nej, vi er ikke Walkens endnu. Så har vi ikke der. Nå. Og ja, vi har spillet Walkens før. Jeg har en level 13, og han har en level 11, tror jeg. Jeg har altså også en level 43, en level 23, Ja. og en level 21, og en level... Ja. Så siger vi det. Okay, vi skal overleve. Oh god.
Jeg kan altså ikke lide, at jeg sådan caster. Det er noget af det værste, man kan være. I den her mission her. Oh god. Oh my god, jeg mister lige hurtigt. Run! Run! Jeg vil ikke dø! Hjælp! Det gør du heller ikke. Renovation, tak. Renovation. Renovation? Ja, tak. Det har jeg seriøst brug for. Casting! Ups. Demolition. Hvem kaster jeg på? Ham der Woken Alpha. Okay, så burde det komme... derfra. Yep. Og walk rundt. Og jeg har en alfa på mig. Dammit. 40 sekunder. Jeg tror, der kommer en af dem til. Ja. En alfa. En alfa. Boom. Nej, det er unfair. Tag bare ham her. Og der kommer nok en gruppe til. Nej, det kan det ikke noget overhovedet. Kan det godt, der er 10 sekunder tilbage. Når der er et minut tilbage, så kommer der... Når der er et halvt minut tilbage, så kommer der ikke flere grupper. Så kan der kun komme alfaer. Der kommer ikke flere alfaer nu. Det er for lidt tid til. Den der skal jeg have på. Der. Level 4, hvad kan jeg lære nu? Jeg kan Corruption. Det er sjov. Moonfire, det er sjovere. Moonfire, det er bare sjovere, ja. Nogenlunde. Dibidibidiu. Ikke noget. Nej, det havde jeg ikke lige regnet med. I det mindste dør man ikke. Det er en hurtig vej ned. Jeg har mere liv, du har. Nej, det har jeg faktisk ikke. Dammit. Det er fordi, jeg har endda stamina plus 5. På grund af min lille impmand her. Det har jeg jo. Den har jeg lige op. Jeg kan sælge den der for mig, så den tager jeg. Den der. Hvor skal vi hen? Vi skal hen. Skal vi ikke ned et eller andet? Hvordan er det, man kommer derind? Hvad? Hvad skal jeg? Hvad? Ja, det glemmer jeg altid. Nej. Hello, little fella. Hello, little fella. Don't look at me. Leave me alone. Complete quest. Ow! Han slår hårdt. You were bitten by a walking. It's probably nothing, but sure a little. But it sure sting a little. I was bit by a walking. Nå ja, det er den her, den er sjov. Find lurkers. There's one. Don't ever dare you. Jeg burde seriøst lade cast, har jeg ikke det? Jo, shoot. Jeg har bare ikke sådan en på mig. Jeg har bare ikke en wand på mig. Find out lurker. Over there. Jeg vil have en der. Nok lurker. Do shadow. Okay. Meget lidt. Og hvis vi taler for lavt, må I meget gerne klage. Fordi så kan vi ligesom... Forrettet fejl.